Hvordan budgetterer og forecaster I jeres fremtidige salg? Det vi ofte oplever i milestone selling, det er det klassiske billede af en lang række salgsorganisationer, som hver uge, hver måned eller hver kvartal indrapporterer, hvad er der på vej ind af business fra hver sælger. Det kan være et regneark, det kan være en rapport i et CRM-system, det kan være håndskrevne noter, men det grundlæggende princip er det samme. De her rapporter er ofte forberedt aftenen før salgsmødet med salgsledelsen og de øvrige sælgere, og data er ofte derefter. Det er hvad det er. Vi ser 3 helt andre problemstillinger med den her klassiske måde at forecaste eller arbejde med pipelines. Den første udfordring er de her lukkedatoer. Altså man kigger på listen af, hvem er jeg i gang med at sælge noget til, hvad er jeg i gang med at sælge, hvad koster det jeg er i gang med at sælge, og hvornår får jeg ordren. Hvad er så egentlig basis for den der lukkedato, og hvad sker der næsten altid med dem? I virkeligheden er, at de altid bliver udskudt. Og det er der reelle årsager til. Altså når dine sælgere fortæller, at en kunde nu skal over et nyt budgetår, og en anden kunde nu overvejer en konkurrent, og en tredje kunde nu har beslutningen på bestyrelsesplan, og alle mulige andre årsager til, at de ikke traf beslutningen på den dato, hvor sælgeren estimerede, at det ville ske, kan sagtens være reelle. Men virkeligheden er bare, at de bliver næsten altid udskudt. Så hvad kan du bruge den her rapport til som salgsleder? Hvordan kan du budgettere jeres forretning på det her grundlag, hvis de forventede lukkedatoer alligevel hele tiden bliver udskudt? Det er den første udfordring. Der er mindst 2 mere. For den næste er, hvor kommer sandsynlighederne fra? Altså når en sælger skriver, at chancen for at få produktionsfirmaet som kunde er 80%, jamen hvor kommer de 80% så fra? Reelt set er de meget ofte baseret på mavefornemmelser og subjektive vurderinger. Det er de færreste, der kobler sandsynligheder til en salgsproces, hvis man overhovedet har en salgsproces. Og det gør, at vi endda oplever salgschefer, som godt ved, at en af sælgerne er en lille smule optimistisk, så når han eller hun skriver 80%, så runder man ned til 60%, og omvendt har man også en sælger, som er en lille smule pessimistisk, og derfor plejer man gerne at lægge lidt til, når man modtager de her rapporter fra de forskellige sælgere. Og så er man først i gang med noget skyggeboksning i budgetteringen af jeres forretning. Så man har altså allerede nu et meget tyndt grundlag for at budgettere virksomheden, fordi de forventede lukkedatoer hele tiden bliver udskudt, og sandsynlighederne er baseret på mavefornemmelser. Det kunne man måske leve med, men forestil dig, at du sidder i en måned med forecast-rapporten med hver sælgers pipelines, og samtidig sidder med deres pipeline-rapporter, med deres forecast-rapporter fra sidste måned, og sammenligner de to. Altså sammenligner den aktuelt opdaterede med den du fik sidste måned. Hvordan kan du så ud af forskellen på de to se, om der er tilstrækkelig bevægelse til, at I når jeres budget for halvåret eller helåret? Virkeligheden er, at det kan du ikke. Og det mange ender med at gøre, det er, at man går hver enkelt linje igennem, hver enkelt salgsmulighed igennem, og så ender mødet med at blive en grædemur af undskyldninger og søforklaringer for, hvorfor ting ikke er lukket. Men det du mangler, det er et overordnet billede, hvor du kan se, om der fra sidste måned til den her måned i de forgangne 30 dage har været tilstrækkelig bevægelse af fremdrift gennem pipeline til at sandsynliggøre, at I når jeres budget. Og det kan du ikke se i et subjektivt og statisk billede af dine sælgers virkelighed. Vi ser generelt 4 typer pipelines. På nederste niveau, der er dem, der ikke gør det. Og vi kan endda se, at der er en række virksomheder, som ikke bruger pipelines, men har gjort det. De har altså droppet tanken, fordi de ikke følte, det tilførte værdi. Formentlig af samme årsager, som jeg lige har givet udtryk for. At de forventede lukkedatoer hele tiden bliver udskudt. At sandsynligheden er subjektive. Og at man ikke ud af 2 pipelines fra den her måned og sidste måned, kan se, om der har været tilstrækkelig bevægelse. På niveau 2, der er dem, som gør det, jeg lige beskrev. Altså det her statiske og subjektive billede, som ikke rigtig fortæller noget, som jeg kan bruge som salgsleder. Så er der nogen på niveau 3, som er begyndt at koble sandsynlighederne til deres salgsprocesfaser. Så i stedet for at man skal vurdere, hvor optimistisk og pessimistisk, eller hvor god eller en dårlig dag de forskellige sælgere har,
jamen så kobler man stenhårdt en vægtning, en sandsynlighed til, hvor langt er jeg kommet med et kundeemne. Er jeg nået til en forhandlingsfase, hvor der er fremsat et kontraktudkast, jamen så kan jeg med sindsro skrive 80%, fordi det er det, vi har besluttet, og så har du om ikke andet en sammenlignelig pipeline på tværs af sælgere. Og så er der dem, som siger, at vi skal bruge vores pipelines og forecasting på en helt anden måde. På niveau 4, der måler vi fremdrift gennem processen. Hvordan ser det ud i danske salgsorganisationer? Du kan prøve at sammenligne, hvad I gør i forhold til de her 4 niveauer, i forhold til, hvad de over 300, der vi har spurgt, hvad de gør. Og 35%, altså over en tredjedel, arbejder ikke med forecasting. Så vi håber, vi når budgettet. Vi har ingen anelse om det. Vi har en tro, men det er tro, håb og kærlighed mere, end det er data og ledelse. 34% gør det, som jeg beskrev før. Altså den klassiske pipeline, som er subjektiv og statisk, og 30% har dog taget skridtet. Det er stadigvæk en statisk pipeline på niveau 3, men man har koblet sandsynlighederne til salgsprocessens faser. Og så er der 28%, som gør noget andet. De måler fremdrift, og en pipeline bevæger sig. Hvad tænker de det? Du kan prøve at spørge dig selv, hvor tilfreds du er med den måde, I budgetterer og forecaster i jeres salgsorganisation. Vi har spurgt de samme over 300 danske salgsorganisationer, og de har svaret, at de er ikke særligt tilfredse. 26% fortæller, at deres måde at forecaste og budgettere virksomheden skal forbedres, og 44% siger, at det kunne godt blive bedre. Med andre ord, 70% af danske salgsorganisationer kunne forecaste på en bedre og mere effektiv måde, end de gør det i dag. Hvordan man fra milestone-sætningsprincipper, det beskriver jeg i min bog Salgslederens milepæle, der kan hentes som gratis pdf og e-bog på vores website milestoneselling.dk. Der kan du også booke en demonstration af vores salgsstyringsværktøj, som bygger på principperne omkring fremdrift i pipeline. Du kan også gå ind og se vores webinarer eller tilmelde dig det næste webinar, og skulle du have lyst til det, kan vi også sætte en gratis trial eller prøveperiode op til dig, så I kan prøve milestone selling i jeres egen salgsorganisation og se, hvad det kan gøre for jeres salgsperformance og for grundlaget for jeres fremtidige budgettering og forecasting af jeres salg. Jeg håber, det har trigget din interesse, og vil ønske dig god læselyst på bogen. Tak for din tid.